ikke ondt i din søn. Det gør det nu. Ellen! Thank you.
Du har for meget fart på, Nade. Hvis jeg har kortere, så... Ja. Nej, hvis du har kortere, så skal du lave en bedre whip. Eller en bedre triple. Og så bliver du bedre til triple. Så bliver du bare bedre til at stå sådan her helt død på triple. Så bliver du rigtig god til track og rigtig dårlig på fiber. Men de gange, hvor han er flik med flik, der er landet på hovedet. Så må du blive bedre. Ja. Det giver dig sig selv. Ja, men det er altid, at jeg på det. Også med lidt fart. Men så kan man lære ikke at stikke armene bagud i landingen. Lad være med at stikke armene bagud, når du lander. Skal du ikke springe, Rasmus? Okay.